kommer der lige sådan blok der. Fuldstændig rent. Spillet får lov at fortsætte, hvis ellers vores kamera kan følge med, så hurtigt går det. Som har været med til at forstærke Holbæk Stenhus. Samme må man sige om Desire Johnson. Elias. Ja, det er stærkt lavet. Det vigtigste, det er at sige, at du ikke er i bolden. Du ikke komme til at slam dunke den der. Ikke så det i hvert fald. Rasmussen ude fra siden. Scoring. Godt. Ingen Holbæk point efter pausen altså. Academy-spil og 2 point til Tobias Himmerson på en meter. Det er en hurtig rundt her. Ebeling har ikke været så varm her på det sidste og ramte også forbi her. Hænger sammen mod kurven. Tilbage til Svartstad, som er lige igen. 2 minutter tilbage. Ja, så kommer den der aflevering, og så er det... Ja, okay, fair nok. Mange point, vi har fået indtil videre. Spillet 4 minutter, så er der stil her. Og den lægger han i.